Man ser tydeligt de tyske troppers overlegenhed. Det var ikke så godt. Nej, det var ikke så godt. Så skal han tage med over. Selvom bønderne har lidt et lille lederlag her, vil de fortsætte kampen. De to herrer velsignes af munkene, så de uden skyld, og når de dør, kan gå mod himmerigets porte med åbent ansigt. Du skulle forestille, at han døde, Andreas. Han skyder de med buer og pil dernede. Kan du se det? Så gør de buerne klar til at skyde. Det er ikke ægte buer. Det er bare så, kongen ved, han nok skal vinde, så der er ingen syndsforladelse derovre. Bueskytterne på bøndernes side trækker frem i forreste linje. De gør klar til skud. Det går heller ikke, at det var... Eriks hær ved, hvad der venter dem. Det gjorde heller ikke, der var nogen, der kom De dækker sig bag deres skjolde og gør sig så små som muligt. Pileregnen hagler ned over ridderne. Det er, som solen bliver for mørket. Ridderne rejser sig og går frem mod bønderne. Bueskytterne lader igen. Og ridderne har dækket sig bag deres skjolde. Bueskytterne lægger an til endnu en salve. Han har gemt sig. Såret bliver trukket tilbage. Nej, den knækkede bare lige. Kongens hær avancerer fremad. Det ser meget ikke. Hold øje med ham, mand, og så ser om lidt, Bønderne lige så. Bønderne mod stager går frisk på kongens soldater. Høj, nu står med en blok. Den jyske adel kommer til. Kampene bølger frem og tilbage i flere timer. Igen varer kampen flere timer. Blodet er ved at farve slagmarken fuldstændig rød. Nej, det er bare noget, de gør. Ja, det er vildt. Det første, der skal ske, er, at Timmes hånd bliver hugget af. Det er den hånd, der har forbrudt sig mod kongen. Det er hånden. Det bliver ikke ægte. Det er bare hånden, der skal hækkes af. Det er bare hånden. Det er ikke ægte, den bliver hakket af. Hvem hånd? Ham soldaten. Bøndens hånd. Blodet sprøjter fra Timmes hånd. Nu skal Timme til at møde hans skaber. Hans hoved skal skilles fra livet. Nej, nu er ekstra meget blod. Det er ikke ægte, mor. Nej, heldigvis da. Det er ikke ægte blod. Timme har mødt sin skaber. Ja. Nej, det er bare vand. Peder Nål, bonden fra Gjern Herred, føres frem for kong Erik. Peder Nål angiver de ledende bønder, der har været med til at anstifte oprøret mod kong Erik. Kong Erik dømmer ham til livs fortabelse ved hængning i galgen. Den bliver ikke ægte hængt. Anna, du skubber. Nej, den bliver ikke ægte hængt. Nej, det kommer ikke til at ske rigtigt. Hvor bliver han ægte hængt? Ja, det er lidt voldsomt. Den får også til trådstammen. Ja. Peder Nål får lagt en hætte
overhovedet. Jeg kan bare se, det er dukken, der ligger bagved. Rebet strammet som hans hals. Nej, det er ikke dukken. Det er ikke dukken. Kong Erik er en rigtig hård mand. Det er ikke dukken. Det er ham. Måske det er ham. Ja, det er så ham. Jeg vil ikke se mormor. Nå, så lukker øjnene. Jeg tror, det strammer ikke om hans hals. Nej, Peder Nål Det er nemt at få af. bliver ført op Så jeg vil have det. på huggeblokken. Jeg får rigtig op. Ja, ja. På kong Eriks befaling sparkes huggeblokken væk. Det er ikke et ræb, der virker, det der. Nå. Det strammer ikke. Det strammer ikke. Nej, det er bare dukken. Ja. Det er Som bare... det står i sjællandske krønike, Det er ham der. således betvang kong Erik jydernes stivsind. Fødderne bevæger. Den er ikke stram. Som et resultat af slaget her på Hatting Mark, befalede kong Erik, at der skulle opføres borge på Kalø, i Ulstrup, i Viborg og ikke mindst her i Horsens, Så er de døde. borgen Ja. Bygholm. Døde. Men de er ikke døde. Bønderne bliver også pålagt at yde yderligere skatter, der får tilnavn guldkorn. Det var en dukke. Desværre for kong Erik får han ikke meget glæde af det. Han dør 6 år senere, efter 33 år på tronen. Hans bror, Christoffer den anden, vælges til ny konge på betingelse af, at skatterne, der er pålagt bønderne og herremændene, bortfalder. Borgen Bygholm, den står stadigvæk ude i Bygholm Park som et monument over de talløse, unavngivne bønder, der måtte lade livet ved bondeoprøret og slaget på Hatting Mark i det herrens år 1313 ude i augusti måned. Men kære publikum, er I sikre på, at de døde herude, de er døde? Er I sikre på, at de er døde? Er de døde? Skal vi ikke lige have børnene ind og kilde dem til live igen, hvis de nu er i live? Kom I bare ind. Kom bare ind. Kom ind der! Skynd jer at komme ind. Kild dem! Kom ind og kig.